Hvordan får man succes med sin online coaching virksomhed? Og hvordan skaber man content, der rent faktisk sælger? Det finder vi ud af i dag, når vi har business coach Max Alexander med i studiet. Max har selv hjulpet rigtig mange online coaches med at bygge deres forretning op. Vi snakker om alt fra at vise sin personlighed frem på sociale medier og få noget struktur på og planlægning på, og ikke mindst, hvordan man kan klippe og redigere meget simpelt content, der virker. Og selvom Max' speciale er online coaching inden for fitnessbranchen, så kan alle de her ting, vi snakker om i dag, implementeres i hvilken som helst forretning, du kører. Så de her ting kan du tage og så bruge dem i dit eget koncept. Du kan skabe det content baseret omkring de her skabeloner og idéer, vi snakker om. Det er super fedt. Mit navn er som altid Erik Juarez, jeres vært. Velkommen til det rigtige format. Gæstet er Max Alexander. Velkommen til podcasten, Max. Tak. Fedt, du gad at komme i dag. Of course. Yes. Vi har jo lige siddet og snakket lidt derude i loungen om, hvad vi skal komme ind på lidt i dag. Mm-hmm. Jeg har ikke røbet for meget, håber jeg. Nej. Det er godt. Jeg vil lige give lidt kontekst til, hvordan vi kender hinanden. Det har vi glemt at gøre i de andre episoder, så nu gør vi lige den her, så folk er helt med. Det er super. Og det gør vi jo igennem Instagram primært. Mm-hmm. Og det er jo det har vi også snakket om tidligere, at man kan jo netværke ret nemt online, sociale medier. Det er nemmere end aldrig før, og det er jo sådan, vi har lært hinanden at kende. Mm-hmm. Og jeg ved jo, at du blandt andet har hjulpet Nick Barnø, som var med i episode 1 af den her podcast. Og det er inden for fitnessbranchen, du ligesom er primært, yes. Business coach inden for fitnessbranchen. Og jeg kender jo også rigtig mange i den branche, i og med, at jeg startede i sin tid med at lave rigtig meget fitness-content for rigtig mange online coaches. Så det var også sådan, vi ligesom... Er det i hvert fald sådan, jeg fandt dig omvendt? Det skal jeg ikke kunne sige. Det vil være lang tid siden. Ja, det er ved at være lang tid siden, og det er jo sjovt. Vi har jo skrevet sammen af nogle omgange frem og tilbage, så jeg føler nærmest, vi kender hinanden, selvom at i dag er første gang, vi officielt ser hinanden. Jeg tror, jeg mødte dig nede i MMA. Ja, det er rigtigt. Præcis, okay, præcis. yes. Okay, fair nok. Anden gang. Anden gang, så. Halvanden gang. Det var bare et hej. Lige præcis. Så det er fedt, at du er her. Og som sagt, er det mest online fitness coaching, du ligesom er coach i. Så jeg vil lige give en vigtig note til dem, der lytter med og ser med, at de her principper, vi kommer til at snakke om i dag, det kan implementeres på de fleste andre forretninger. Enig, fuldstændig. Altså, jeg vil sige, i mit virke som business coach har jeg hjulpet mange typer af forretninger, og det er meget sådan inden for servicesektoren, tror jeg godt, jeg kan sige. Og selv i forhold til nogle af de principper, vi kommer til at snakke om i dag, kan vi også godt overføre det til folk, der sælger produkter, er jeg ret overbevist om. Men en af de ting, jeg tror meget på, er det her med at niche sig ind og specialisere sig og sådan noget. Og jeg er ved ren tilfældighed bare endt med at lande i den niche, der hedder fitness-gamet, og ligesom har slået min folder der igennem de sidste 8 år. Så, Ja, og det er sjovt, du siger det, fordi det siger jeg også til folk, når jeg fortæller, hvordan jeg startede. Mm-hmm. Og det var også inden for fitness, tilfældigvis. Ja. Altså, det var folk, jeg kendte i mit netværk, som havde noget coaching-business af en eller anden art, om det var i virkeligheden eller online, offline eller online, og de spurgte så, efter de har set nogle af mine YouTube-videoer, om jeg kunne hjælpe dem med noget video. Så det var tilfældigt, og det er jo sjovt, at det kan skabe noget, det kan få dig til at gå i den ene retning, den anden retning, den helt tredje retning, og så kan der gå et par år, og så lige pludselig sidder man et eller andet sted i podcaststudiet i stedet for. Ikke? Altså, man ved aldrig, hvad der kommer til at ske. Nej. Jeg tænker, at vi bare tager fat i så meget, vi kan nå. Gerne. Jeg er klar. Fedt. Nu nævnte du lidt, at det var tilfældigt, at du kom ind i det her online fitness coaching. Men er det tilfældigt, at du er kommet ind i online business coaching? I sidste ende er det nok ikke tilfældigt, når jeg kigger tilbage på det, men jeg selv startede oprindeligt som personlig træner og tænkte, at jeg skulle gå den vej, fordi jeg godt kunne lide fitness og træning og så videre. Og hen ad vejen er min rolle meget mere blevet at hjælpe andre mennesker i gang med at få flere kunder og sådan noget, fordi jeg også har en salg- og marketing-baggrund og så videre. Og jeg vil sige, sådan online-delen på det har altid tiltalt mig, fordi at der er en utrolig stor frihedsgrad i det. Så det der med at kunne netværke og markedsføre dig og sælge og så videre på en online-platform og levere din service på en online-platform giver jo noget tidsmæssig frihed, noget geografisk frihed. Og som person er jeg nok mere drevet af frihedsdelen og meningsdelen, end jeg er drevet af pengedelen. Og der tror jeg bare, at online-delen, den gør sig rigtig godt i forhold til den del af det. Og så vil jeg sige, at meget af det, som der virkelig også har sat sådan en skub i mig og gjorde noget af min udvikling til det, den er blevet til, det var faktisk under corona. Der skete virkelig meget for mig i den periode der.
Og der var det jo klart, der var alting også online. Så igen kan vi snakke om tilfældigheder der, ikke? Men der blev alting jo lige pludselig online, og der var rigtig mange af de ting, jeg lærte, og de indsigter, jeg fik, som der skete dengang. Ja, man blev lidt tvunget til at kigge dybere på online-delen. Det må man sige. Uanset hvad man faktisk havde med at gøre, ikke? Jo, lige nøjagtigt. Altså, jeg var udelukkende beskæftiget med at hjælpe personlige træner ude på gulvet, som der skulle have klienter den vej igennem, men det lukkede ligesom ned, og så var jeg nødt til at kigge til andre græsgange, og kom så over i online-gamet i stedet for, og det stak fuldstændig af. Altså, det var virkelig sådan en boble, vi kom ind i den der periode der, og der så jeg rigtig meget. Ja. Jamen, jeg var jo også lidt i en fitness online coaching boble før corona, hvor jeg havde hjulpet nogle af dem, som der er Danmarks største online coaches nu, ikke? Hvor jeg skød content til dem dengang. Og der kunne jeg var jo med til at se det ryg, som du også har set fra gulvet, med 10 klienter dagligt, fuldstændig hjernedøde arbejdsdage. Også mange penge, men en svær forretning at skalere, ikke? Ligesom så mange andre forretninger, hvis man skal rykke det fra offline til online. Der kunne jeg se det der skift, og der kunne man også se, at dem, som der havde... Der var jo nogen, der var før corona, der ligesom var i gang. De kørte bare derudad, ikke? Og så jeg tror også, at de tænkte, fedt, nu kommer der endnu flere vores vej, og de var forberedt, ikke? Fordi de havde gjort det et par år før, ikke? Jeg vil faktisk sige, at sådan ser det ud i bagspejlet nu, men da man stod midt inde i orkanens øje, da corona ramte, der var der jo rigtig mange, der tænkte krise hele tiden, og at de var faktisk meget bekymrede for, at måske lukker hele økonomien ned, og måske bliver folk fyret for deres arbejde, og vi tænkte, at vores rådighedsbeløb ville falde, men omvendt skete der jo det, at folk de fik flere penge på lommen, så faktisk endte med at være sådan en golden era, men det kan man så se i bagspejlet, ikke? Jo. Ja, så du har helt ret i, at dem, der var i gang, de havde bare, hvad skal man sige, gyldne tider, når det så endelig kom, ikke? Jo. Når du skal starte en ny coach op i din forretning, som så er dit arbejde nu også, vil du lige sætte ord på, hvor du arbejder hen nu, så jeg ikke siger noget forkert? Ja, det er fint. Jeg har sådan bounced lidt rundt igennem de her 8 år, jeg ligesom har haft det her virke, som jeg har den dag i dag, og i de seneste 3 år har jeg fungeret som fuldstændig selvstændig, soloselvstændig, one-man army, haft klienter og haft samtaler over Zoom og så videre, solgt online-kurser og så videre. Og for et halvt år siden, så valgte jeg så at slå pjalterne sammen med en dansk startup, som der hedder CoCoach. Og det er en online fitness coaching platform, hvor vi har folk inde på platformen og leverer deres service, men vi hjælper dem også i gang med deres forretning. Og så prøver vi på at bygge en intelligent platform, der hjælper dem med at skalere og få flere kunder og give dem sådan business advice og så videre. Så vi laver lidt en AI online udgave af sådan en som mig, og giver det til brugerne af platformen. Det er det, der i grove træk er det, der sker på den platform der. Ja. Men sagen er stadig den samme, at den dag i dag, der arbejder jeg med coaches 1-1, starter dem op, som du nævner, og får dem i gang med at få kunder, bygge en forretning, og hjælper dem med at skabe et virke, de kan leve af, og så videre. Så alt er ved det samme, kan man sige, selvom at jeg er inde hos den her virksomhed nu. Ja. Og hvad gør du, når du får en ny coach ind som det første? Hvad er det første, du kigger på? Jamen, vi var lidt inde på det før, men for mig det logiske første step at kaste sig ud i, er at få sat en ramme omkring ens niche og få defineret en målgruppe, og ligesom sat en eller anden form for retning på den forretning, som du gerne vil begynde at drive. Og der er sådan i mit hoved 3 store flueben, der skal sættes, når vi begynder at gå ind i den snak. Og den første er, hvem vil du gerne hjælpe dem? Eller hvem vil du gerne hjælpe, først og fremmest? Det næste er, hvad vil du gerne hjælpe dem med? Og til tredje og sidst, hvordan vil du gerne gøre det? Og det er sådan nogle meget store, åbne spørgsmål, som vi så skal drill meget ned på, ikke? Men jeg vil faktisk sige, at det er her, hvor 9 ud af 10 går galt i byen, hvis de gør det alene, og ikke har sådan en som mig ved siden. Og det er, at de lader de her spørgsmål stå alt for åbent og uklare hen. Altså, hvem er det, jeg hjælper? Hvem er det præcis, min målgruppe er? Og hvad er det, jeg hjælper med? Hvad er det præcis for en hovedpine, de har, som jeg nok skal fikse for dem? Eller hvad er det præcis for en drøm, de har, som jeg nok skal hjælpe dem med at indfri? Det skal vi have snævret ind, det skal vi have defineret, det skal vi kunne sætte på skrifter, på formel, sådan så alle, der hører det, kan forstå det. Og til sidst, hvordan vil du gøre det? Altså, hvad er det, der gør din metode eller din tilgang anderledes eller unik i forhold til resten af markedet, som omgiver dig? Og det er en samtale, som potentielt kan vare timevis, fordi at det ikke bare lige, og man skal jo i virkeligheden grave dybt ind i sig selv omkring, hvad er det, jeg brænder for her, og hvad er det, jeg tror på, hvad er det, jeg kan, og hvad er det, der gør mig unik, osv. Og det er altså med mange coachende spørgsmål, indtil man begynder stille og roligt at finde en eller anden vinkel på det, som vi prøver på at lave her, ikke? Jo, og det giver god mening. Det er jo, især hvis man er ny, tænker jeg, så det er noget, man ikke har tænkt over. Så gør man det, fordi man synes, det er fedt.
Og så kommer der lige pludselig nogle ting, som man skal tage stilling til. Vi snakker om det, inden vi gik i gang også lidt, det der med, så kommer der lige pludselig nogle, i det her tilfælde, at nogle klienter måske, som er helt ude for den målgruppe, som har nogle helt andre problemer, end dem, som man inde i hovedet måske hellere vil hjælpe. Men så fordi der er noget økonomi i det, man er lige startet, man skal ligesom komme i gang, så siger man stadig ja til de ting, selvom det nødvendigvis er i en anden retning. Ikke? Jo. Jeg tænker, der må være nogle gennemgående ting, som du ser, nogle ting for de coaches, der kommer ind. Jamen, altså, jeg vil i hvert fald sige, at det første, der kan være overraskende for sådan en som dig, og for sådan en som mig også, det er, hvordan at det er ganske normalt at føle det som en form for omvendt logik, at indsnævre sig, eller at begrænse sig, eller at indskrænke sig. For folk føles det kontraintuitivt at sige, jeg vil gerne forsøge at vælge noget fra, eller frasortere noget her, for de føler faktisk, at deres odds for at få nye kunder er større, hvis de lader trakten være så bred som overhovedet muligt. Så hvis jeg henvender mig til alle, og vil hjælpe dem med hvad som helst, så må der alt andet lige være et større marked, jeg kan trække på, og bedre odds for at få kunder. Det forholder sig så lige omvendt, men det er sådan et gennemgående tema, som vi altid sådan skal have brudt med. Og et par ord, jeg kan sætte på det omkring det, for at få folk til at forstå det her rigtigt, det er jo, at hvis du kigger på en restaurant, som du gerne vil gå ind og spise på, og du kan se, at de har basically bare sushi på menukortet, så siger du, okay, de er specialister i sushi herinde. Men hvis du ser en restaurant, der ligger lige klods opad, som både har sushi og spaghetti og pizza og pakistansk mad på menukortet, så vil du sige, måske at de ikke er så gode til sushi alligevel. Og måske at jeg bare spiser sushi ind hos dem, der kun laver sushi, ikke også? Og jeg forstår det, og jeg ved, hvad det er, jeg kan få herinde, og jeg ved, hvad det er, de er dygtige til. De henvender sig til mig lige nu, som der har lyst til sushi. Og det er det samme, som folk de er nødt til at gøre derude, det er at sige, okay, jeg skal ikke servere pasta, jeg skal ikke servere spaghetti og pizza og så videre. Jeg skal bare lave sushi, ikke også? Eller det, der svarer der til. Ikke? Hvad med dem, som der... Når jeg siger dem, så kunne det godt være mig selv, og mig og Jacob inklusiv. Vi har jo startet med at lave content hver især. Han startede på billeder, jeg startede på video. Ja. Så begyndte vi ligesom at krydse hen over begge to. Og nu laver vi podcast, og vi har et studie og sådan noget. Hvad med dem, som der godt vil lave lidt af det hele? Ja. Jeg ved godt, der ikke er sådan et rigtigt svar på det, men der må være nogle ting, hvor du tænker, okay, hvis du er blevet god nok til det her, kan du måske godt tage fat i noget. Der er selvfølgelig 1000 nuancer på det her, og det er tommelfingerregler alt sammen og sådan noget, men for alligevel lige måske at give dig en anden vinkling på dit spørgsmål her, så vil jeg sige, at I godt kan lide at lave forskellige formater og forskellige typer af content. Det er mere, de værktøjer, I sætter i spil. Men det, som I egentlig skal starte ud fra, det er jo at sige, hvem er det, vi gerne vil hjælpe, og hvad er det for en drøm, vi gerne vil hjælpe dem med at indfri? Og det kan I lykkes med på 1000 forskellige måder. Måske der er nogen, der skal have podcast, måske der er nogen, der skal på YouTube osv., men du har en person her, som der har et problem eller en drøm, som I gerne vil hjælpe dem med at indfri, og så har I en hel værktøjskasse at trække på. Men hvis I er uklar omkring, hvem er målgruppen, og hvad er det, de gerne vil, jamen så bliver jeres marketing jo fuldstændig hen i vejret, ikke? Ja. Jamen, det giver god mening, for det er i bund og grund det, vi gør, uanset hvilken format eller platform, de kommer ned og får lavet hernede, ikke? Og det er ligesom en fitnesscoach, som der, lad os bare sige noget helt enkelt, hjælper klienter med at tabe sig, ikke også? Altså, du kan jo hjælpe en person med at tabe sig på 100 forskellige måder, men det er meget godt ligesom at have defineret til at starte med, jeg vil gerne hjælpe dig med at tabe dig, for eksempel, ikke? Og når du skal have de her coaches i gang med et forløb, tænker jeg umiddelbart, det er som udgangspunkt, ikke? At det ikke bare er en engangsting, når de kommer til jer. Har du så sådan en strategi for, vi går i gang, vi kigger på det her, og det er det her, der er målet? Ja, altså man kan jo sige, folks mål er jo forskellige i forhold til, når de kommer til os, ikke? Fordi der er jo nogen, der gerne bare vil have en forretning, de kan leve af, og det er jo en case. Og så er der nogen, der gerne vil bygge et imperie, og det er jo en anden case, ikke? Men man kan sige, langt hen ad vejen er de første indledende steps de samme. Men det handler selvfølgelig om at sige, okay, hvad er dit ambitionsniveau, og hvad er vores ambitionsniveau, og hvor meget hjælp er det så, vi skal give dig, ikke? Men for at sætte lidt ord på, hvordan er det, den der sådan, rejse, den ser ud, altså, det tager jo tid at bygge en coachingforretning. Det er ikke bare noget, der sker hen over natten, og for manges vedkommende vil det jo nok minimum tage et halvt år, før du begynder at have noget, som du kan se en reel indkomst ud af, ikke? Der kan være mange nuancer i det, men bare for at sætte fladet et eller andet sted. Men langt hen ad vejen vil vi jo sætte de fleste i gang med at lave noget content, apropos den her podcast, og dele deres budskab på de sociale medier, og simpelthen komme i gang med at brande sig selv og lave opslag osv., og blive rigtig god til at bruge de her platforme. Og det plejer vi og jeg simpelthen at have den engangsvinkel til det, der hedder start organisk. Start med at gøre det, der er gratis,
Fordi at måske er du ikke så klar på din målgruppe endnu, eller måske er du ikke så klar på dit budskab, og måske er du ikke så klar på, hvad det er, der gør dig unik osv. Det skal du ligesom lære at italesætte, sådan så folk forstår det, og sådan så det resonerer, og sådan så det fungerer. Så vent lige med at putte penge i det, indtil du har lavet noget, der giver mening for folk derude på den anden side. Ikke? Jo, det var faktisk en perfekt segue til det, jeg havde tænkt mig at komme ind på nu, hvilket er det med content. Ja. Det er jo, vi er i tiderne, hvor det spiller en kæmpe rolle. Ikke? Hvis ikke man har bygget noget op, før man begynder at lave content, så er det nok også den i gåseøjne nemmeste måde at komme ud til flest mennesker på. Klar. Især organisk, ikke? Og med markedsføring. Man kan virkelig komme ud til mange mennesker, bare ved at skrive et opslag, lave en video og sådan nogle ting. Right. Når du selv har lavet dit content, du har også lavet meget jo. Mm-hmm. Altså, du har lavet mange reels, og du har podcast og alle mulige forskellige ting. Er der noget, som du har tænkt, det her, det virker sindssygt godt for dig? Ja, men altså, jeg synes, det er godt, at du lige siger for dig, fordi at der er jo så mange angrebsvinkler til det her, så hvad der lige nøjagtigt fungerer godt for mig, er slet ikke ensbetydende med, at det fungerer godt for nogle andre. Mm-hmm. Men jeg vil sige så meget, at det første lange stykke tid havde jeg kun et fokus, og det var at bygge en følgerbase op på Instagram, og simpelthen bare have mit fokus der. Og det, jeg gjorde der, var simpelthen bare at prøve en masse forskellige af og lave content i øst og vest, og så havde jeg et kæmpe fokus på at simpelthen at have dialog med folk i indbakken, apropos networking og alt det her, som du lagde ud med at sige. Men efter at jeg ligesom sådan kom over den der startende fase og så videre, og bare simpelthen brugte rigtig meget tid på det der, der koblede jeg så min podcast på, og havde egentlig bare fokus på lyddelen af det, ikke som videopodcast. Men det, der senere hen gik hen og skete for mig, det var, at hver gang jeg fik en ny kunde ind i min forretning, så var det, at de alle sammen rapporterede tilbage til mig og sagde, jeg har lyttet til alle episoder af din podcast. Og når du sidder med en potentiel kunde over for dig, som der har måske brugt 30 timer i ørerne med dig, jamen så er oddsene alt andet lige uendelig meget højere for, at de er varme, og der er tillid, og de har lyst til at købe noget af dig. Så for mig har det helt klart fungeret rigtig godt at lave noget short-form content af en art, ligesom få dirigeret videre over til noget, der er mere longform i natur. Simpelthen sådan, så folk de bare kan bruge mere tid sammen med dig, og ligesom føle, at de lærer dig at kende på den ene eller anden måde. Og når de så på en eller anden måde får en trigger, der siger, kunne du ikke tænke dig at høre mere, kunne du ikke tænke dig at prøve mere, kunne du ikke tænke dig at booke et kald, eller hvad det nu måtte være. Hvis de har været igennem den der rejse fra shortform til longform, så fungerer det bare enormt godt. Og det er det, der har gjort for mig i hvert fald. Ikke? Jo, det er sjovt, hvordan nogen stadigvæk ikke helt kan se det for sig, fordi de ikke selv har oplevet det. Ja. Men jeg tror, det sker for de fleste af os, altså, som sidder på vores telefoner, følger nogen, de synes, der er fede. Altså, jeg begyndte at lytte til en podcast, som handler om, hvordan man skal budgettere i privatøkonomien. Det har jeg aldrig gjort før. Men så lytter jeg til det. Og så efter man har lyttet til 1 million af de der episoder der, så er man jo sådan, så føler man, at man kender personen. Præcis. Kæmpe tillid. Og så går man ind og skriver sig op på e-mail-listen. Ja. De ting, som personen i reelt set gerne vil have, man gør. Yes. Og det er jo, kommer på, hvordan man ser det, men win-win vil jeg kalde det, ikke? Ja. De får noget af det, vi får noget af det. Og det er jo sådan, man bygger tillid, og det er jo det, som jeg også prøver at formidle videre til, når der kommer en kunde hernede i studiet, som siger, jamen, har I nogle idéer til, hvad vi kan gøre? Ikke? Så foreslår jeg jo altid tit, hvis du kommer på skærmen, og du føler dig komfortabel med det, så synes jeg, du skal gøre det. Ja, klar. Så bliver det samme. Du kan gøre det på 10 sekunder, 30 sekunder, du gør det i en podcast. Er der noget forbindelse, noget connection? Folk kan se dig, folk kan mærke personligheden. Ikke? Og det er jo det, som de har lyttet til din podcast, kommer ind og føler, at de kender dig. Og så er det der, hvor de er varme. Ikke? De er klar til at tage en eller anden form for aktion på det, som du kan tilbyde dem. Jamen, så rigtigt, og jeg vil egentlig også bare tilføje til det her, at jeg tror, at der er mange, der vil kunne kaste sig ud i projektet, som for eksempel, det her, det tror jeg, du bliver glad for, jeg siger nu. Ikke? Jeg tror, der er mange, der kan få den skøre idé, at de vil lave en podcast, eller en video-podcast, eller en YouTube-kanal, eller hvad det nu måtte være. Og så laver de første 5 episoder, og de får 10 views per styk, eller et eller andet. Og så siger de, what's the point? Det her, det giver ikke mening for mig længere. Men det, man skal forstå, det er, at hvis du har lavet de første 10 episoder af din podcast, så har du skabt et rabbit hole, som folk de kan falde ned i. Og så kan det godt være, at du måske lige skal trykke lidt på pausetasten i forhold til at lave flere episoder endnu. Måske skal du begynde at promovere dine første 10 episoder noget mere, sådan så folk de kan falde ned i det der rabbit hole. Fordi hvis de først tager hele turen ned igennem, så er de varme, som vi snakker om, ikke også? Men det er ikke spildt arbejde, bare fordi at du kun fik 10 views per episode. Nu har du skabt et sted, du kan dirigere folk hen, som der kan varme dem op automatisk. Det er det, der er pointen med det der lange format der, ikke? Ja, og det er jo svært, fordi hvis man er ny, og man har begrænset tid, energi, man er forvirret omkring, hvad er mit mål og sådan nogle ting. Og så når man har lavet 10 episoder, og man får 100 views i alt, så tænker man,
satan, er det her, jeg skal gøre de næste 5 år, før jeg får succes, ikke? Og der er det der, hvor jeg vil sige til folk, der lytter med, lad være med at give op. Bare finde ud af, hvordan... Man kan også måske kigge på, hvordan kan man gøre det mere effektivt. Klar. Frem for at give op, så sige, okay, i stedet for at bruge 5 timer på en YouTube-video, hvad kan jeg så gøre for at bruge 3 timer eller 2 timer, og stadig formidle det samme, og skabe den der personlighed. Ikke? Jeg tror også, at det er vigtigt, at man ligesom bliver klar over, hvor på rejsen er man, fordi nu spurgte du om, hvordan jeg startede folk op før, ikke? Og jeg vil sige, inde i mit hoved, så er der også lidt nogle faser i det, altså at når du er helt ny, så kan det godt være, at dine første kunder ikke kommer til at komme igennem din podcast. Det kommer til at være meget mere i den der en-til-en-dialog, og du er ude rent faktisk at tale med folk, og der sker rigtig meget i indbakken på din sociale mediekonto, eller hvad det nu måtte være. Og det her med at få enormt mange kunder igennem en podcast og sådan noget, kan komme i en lidt senere fase. Men det er jo fedt, at du har brugt noget tid på at bygge den op, og det skaber noget troværdighed undervejs og sådan noget. Men det er også bare sådan, at man lige har sine forventninger indstillet korrekt, at måske er det mere sådan dialogbaseret i starten. Senere hen er det måske mere organisk content-baseret, hvor kunderne kommer fra. Og til allersidst er det måske mere en eller anden form for marketingmaskine, der kører med annoncer og så videre, e-mail marketing og sådan noget. Så bliver det rigtig fancy lige pludselig. Ikke? Ja. Men det er bare så, man ved, hvor man er på den der rejse. Og jeg tror, at de 9 ud af 10 slipper ikke for at tage den tur fra bunden til toppen. Ikke? Altså, du kan ikke starte på toppen. Nej, og der er jo også, det er sjovt, du siger det der med at starte på toppen, for der er jo nogen, der kommer herind også, og virkelig har nogle høje forventninger til, hvis de så har set en anden Instagram eller YouTube eller whatever, lave en fed video eller en podcast, og så tænker de, hvis jeg gør det her på den her måde, så kommer jeg til at få lige så meget succes. Mm-hmm. Og det, som de nogle gange glemmer, det er, at de har jo lavet det i mange år, og de har virkelig brugt rigtig mange penge på det, og de kan ikke bare gå ind og kopiere det, og så få de samme resultater, fordi det handler jo om det der tillidsopbyggelse, og man skal jo bygge det op i flere år for følgere på alle platformer og sådan noget. Ikke? De kommer virkelig ind med nogle virkelig høje forventninger, og jeg prøver at sige til dem nogle gange, det kan være, at du ikke skal bruge dit budget på det her, men prøv det her af, og så se, hvad der virker og sådan nogle ting. Ikke? Ja. Når du får nogle coaches ind, og skal fortælle dem om det her med content, hvad er deres første reaktion, når du siger, måske skulle du prøve at lave en video eller noget, hvor de er på? Jamen, altså det der med at være på kameraet og tale og vise sit ansigt osv., det er jo noget, som der skræmmer rigtig mange mennesker væk, og de synes, det er ukomfortabelt og akavet og sådan noget. Og sådan var det også for mig. Altså, så jeg tror, det er meget godt for det første at forstå, at hvis du har det sådan, dig som lytter med derude, jamen så er du ligesom alle andre. Det er fuldstændig naturligt, ikke? Men til din pointe er der jo helt klart noget i, at der er jo så meget at vinde i at kunne finde ud af at være på kameraet, fordi at det er meget lettere at skabe connection igennem den vej versus en infographic eller bare et stillbillede, eller hvad det nu måtte være, ikke? Så der er jo helt klart nogle hurdles at komme hen over det, og der er noget personlig udvikling, som man ligesom er nødt til sådan at påtage sig frivilligt. Jeg ser mange, som der sådan kaster sig ind i det her social media game, men sådan har meget modstand på det undervejs. Sådan, jeg vil ønske, det ikke var sådan, og jeg vil ønske, at jeg ikke skulle det her. Jeg vil ønske, at det ikke var sådan her, det forholdt sig, og så videre. Men hvis du gerne vil gå den her vej, så er du nødt til at købe hele pakken, og der er nogle ting, som det indebærer, som for eksempel, du er nok nødt til at øve dig i at være på kamera, for ellers bliver du ikke god til det. I'm sorry, men sådan er det bare, ikke? Ja. Så det er en del af gamet. Altså, der er ikke så meget at sige til det. Nej, og grund til det, og grund til, at den her podcast hedder Det Rigtige Format, det er også, der er ikke noget rigtigt og forkert. Det er bare noget, som er mere effektivt i de tider, vi er i. Ikke? Hvis du er god til at lave et tekstopslag, det er der jo nogen, der er virkelig gode til. Ja. Jeg er dårlig til det. Jeg skal have hjælp af ChatGPT, hvis jeg skal strukturere det og skrive det. Men det er fordi, det har aldrig været noget, jeg har været god til. Vel? Men så er der nogen, der er sindssygt gode til det. Min kæreste, hun er virkelig god til at skrive et langt opslag, og det er jo sådan noget, når jeg læser det, tænker jeg, det er jo ikke sådan, du snakker i virkeligheden. Altså, så kommer alle de der andre ting ind, men hendes følgere, som for det meste af kvinder, de er jo sådan, de kan virkelig mærke det opslag, og det er bare et billede, der bliver postet, og det fungerer skide godt for hende. Og hun er også god til podcast og sådan noget, men man behøver ikke. Men det er et effektivt værktøj, hvis du begynder at være mere personlig i det, du gør, ikke? Ja. Du får lige en sjov anekdote med det her. Jeg havde en coaching-session med en klient engang, hvor vi talte om den her udfordring, vi taler om nu, med at hun havde svært ved at tale til kameraet på sin telefon. Og hun var travl den dag, og der var nogle ting, der ikke lige var gået op i forhold til logistikken, så hun endte med at have sin coaching-session med mig på sin telefon, mens hun holdt den sådan her i hånden. Og hun insisterede meget hårdt på det her kald, at hun kunne absolut ikke tale til kameraet på hendes telefon og filme sig selv på den måde.
Og jeg synes jo, det var så sjovt at sidde på den anden side af det kamera og sige, du gør det lige nu, imens at vi taler sammen. Ikke? Så selvfølgelig er det en mental barriere. Selvfølgelig kan du rent fysisk godt tale, det kan jeg jo se. Så det synes jeg bare var en sjov situation. Ikke? Jamen det er, og folk de gør det jo konstant. Altså der er jo uendelige selfies. Ja. Og man kan måske beskytte sig bag en god selfie, ikke? Med et rigtigt vinkel og et rigtigt lys og sådan noget. Ja. Og lidt nemmere. Men så må man starte der, og så må man putte noget personlighed i sit tekstopslag. Ikke? Yes. Og så tror jeg måske også, at man kan... Hvis man kan mærke, at folk reagerer på det, så får man mere lyst til at gøre det. Ikke? Hvis folk de synes, det er fedt, det du smider op, så får man mere lyst til. Men jeg synes, det er en forlidt erklæring, hvis man siger, jeg kan ikke få gang i noget, når man ikke har gjort noget. Nej. Og det er jo det. Det er jo bare... og sådan er det for alle. Jeg kommer altid med eksempler, hvis du sælger hjemmelavet stearinlys, for eksempel. Du kan gøre det på så mange forskellige måder. Du kan ikke bare tage et billede af dit stearin, det kan du også godt, men hvis alle andre gør det, hvorfor fanden skal folk så købe dine, ikke? Altså, så vis processen, eller vis et eller andet, at du er et menneske bag, ikke? Jamen præcis, og jeg vil jo sige, at langt hen ad vejen, de ting, som du bringer op her, jeg tror jo bare, at det hele bliver så meget mere essentielt i forbindelse med fremtiden, og når AI kommer, ikke? Altså hvis ikke, at du kan få mennesket frem igennem det, du laver, så kommer folk til at være røvlig glade. Ja. Fordi alt sådan noget generisk stillbillede og tekstbaseret og sådan noget, hvis ikke jeg kan mærke, at der er et menneske om bagved, så er jeg ligeglad. Ja. Altså det tror jeg er fremtiden, ikke? Jo, og det i højere grad end det er. Ja, det bliver det i hvert fald. Så kan det godt være, at ChatGPT hjælper en med at skrive det. Ja, fair nok. Men man skal stadig kunne mærke det. Præcis. Ja, ikke? Præcis. Vi har her, mig og Jakob har her prøvet at blive bedre til at strukturere vores content, fordi at det, som der bliver nedprioriteret hos os, det er faktisk det, vi sidder og laver nu, ikke? Fordi vi har så travlt med at lave andre ting. Har du nogle gode idéer til, hvordan man kan få en god struktur på sin contentplan, eller hvad man vil kalde det? Ja, altså jeg vil sige, at det første, jeg vil sige til det er god idé, læg en struktur og få en contentplan, fordi det er jo også en anden sådan interessant observation, jeg har lavet igennem lang tid, det er jo, at det her med at lave content og markedsføre sin forretning udadtil, er jo måske en af de vigtigste, facetter af det at drive en forretning. Men det er faktisk den, som folk tager måske mindst alvorligt på sådan et planlægningsmæssigt niveau. Og meget content ender med lidt at blive sådan noget med, jeg skal også huske, og jeg ved ikke lige, hvad jeg skal poste i dag, og man går sådan og spekulerer over det, sådan kan vide, hvad jeg skal lave i morgen og sådan noget. Og det ender med at blive til sådan noget, en ting, hvor jeg skal ligesom føle den, og hvad kunne det lige være i dag, og sådan noget, ikke? Og selvfølgelig er det spontane også godt en gang imellem, når det ligesom sådan kommer til dig. Men hvis ikke er det noget, altså i en hvilken som helst anden større virksomhed, hvor de har en marketingafdeling, der sætter de altså ned, og der sætter de sig ned og laver skemaer og planer og årshjul og ting og sager og sådan noget, for ligesom at sige, det er sådan her, vi kommer til at gøre det i den kommende måned, eller hvad det nu måtte være. Og sådan skal det jo selvfølgelig være for en hvilken som helst virksomhed, som vi tænker på her, fordi det andet er jo selvfølgelig noget sløseri jo. Altså det er det jo bare. Men jeg vil også sige, at det er hårdt psykologisk at være i den der sådan spekulation over, kan jeg vide, hvad jeg skal poste næste gang, ikke? Jeg gjorde det også en gang, så havde jeg sådan, jeg skal poste 2 gange om dagen, eller 1 gang om dagen, eller 3 gange om ugen. Det kan variere, ikke? Ja. Har du set, er der et mønster i, hvad der har givet bedst resultater, både for coachen selv, uden at skulle stresse over, jeg skal nå at poste, og også sådan på selve ja, helt klart. Altså et par ting her, ikke? For det første så vil jeg sige, at vi er alle sammen forskellige i forhold til, hvad der er meget content at producere. Hvis du har postet 2 gange om dagen før i tiden, så er der jo nogle mennesker, der vil høre det og sige, sådan, det lyder fuldstændig vanvittigt, jeg vil kaste op. Det synes jeg selv lyder vanvittigt nu. Ja, det er jo det. Ikke? Så der har vi jo alle sammen sådan vores indre termometer sat forskelligt. Ikke? Så hvad der er meget content for en person, kan nødvendigvis være anderledes for en anden person. Så det handler jo meget om til at starte med at prøve at sige, okay, lad mig lige prøve at sætte måske barren lidt lavt, og så se, om jeg kan skrue temperaturen op gradvist, se, om jeg kan komme mere ind i rutinen, være mere effektiv med det, som du sagde, få nogle gode systemer osv., og så ligesom sætte barren et sted, hvor det er holdbart for dig selv. Fordi at, ja, Gary Vaynerchuk siger, at du skal poste 4 gange om dagen, og du skal bare hustle, men er det realistisk? Ikke? Ja. Eller brænder du ud undervejs, og så videre. Så det er du altså nødt til lige at forholde dig til. Ikke? Jo. Og det er den ene ting, og så noget andet er også, at du spurgte mig om, hvad har jeg set fungerer godt? Altså både fungerer det godt at planlægge, men det fungerer også rigtig godt at planlægge de rigtige ting, sådan så du får resultaterne den anden vej i sidste ende. Ikke? Og noget, som jeg altid sådan, jeg kan altid lave en hurtig analyse af et feed eller en profil, ved at ligesom at spørge mig selv om, er de her 3 facetter ligesom sådan tjekket af eller dækket ind på en profil? For det første, får du givet værdi til folk? Sidder modtageren, din målgruppe, ude på den anden side og siger, tak, det var et fedt opslag, det var lige det, jeg stod og manglede, eller det kan jeg prøve af, eller det kan jeg tænke videre over, eller hvad det nu måtte være.
får du givet værdi. Nummer 2, får du rent faktisk vist dine produkter frem, eller din service frem, eller de resultater, du skaber for folk frem. Så får du rent faktisk talt om den service, du yder ude på den anden side. For det er klart, folk kan ikke købe, hvad de ikke kan se. Det giver sig selv. Og den sidste ting, får du rent faktisk givet noget personlighed videre fra dig selv, får du vist, hvem du er, og får du vist, hvem du er som menneske, og delt din filosofi og din holdning osv., sådan så jeg kan føle, at jeg kan connecte med dig på et menneskeligt niveau. Hvis ikke du giver værdi, får vist dit produkt og vist, hvem du er, jamen så er der noget, der mangler i den der taburet der, og så kan jeg ikke købe noget af dig i sidste ende. Så det er jo igen det der med, man skal jo i gang på en eller anden måde. Ja. Og så om det er på den ene eller den anden eller den tredje måde, og man behøver ikke gøre det hele på et op. Altså, man skal ligesom starte et andet sted. Og det er jo noget, man lærer også løbende. Men jeg kan sagtens forestille mig, at der er mange, der sidder der og tænker, shit, skal jeg have styr på alle de her ting? Ikke? Jo, men det er jo så her, planlægningen kommer ind, ikke også? Fordi at lad os nu bare tage det lette eksempel, og så sige, okay, jeg vil gerne sætte barn for mig selv et rimeligt sted, der hedder, jeg vil gerne lave 3 opslag i ugen. Men så kan du så vende tilbage til den checkliste, jeg lige gav, og så sige, okay, jeg skal lave 3 opslag. Det ene skal være værdifuldt, det andet skal handle om min service, og den sidste skal handle om mig. Og så kan du starte forfra igen næste uge. Så er det forhåbentlig lidt mere simpelt. Eller hvis du gerne vil doble op i ambitionsniveau, så kan du tage 2 ture rundt i den der karusel på en uge i stedet for. Bare for at male det meget groft op, ikke? Og vi kan gå i dybden med de der underpunkter, hvis vi har lyst til det. Men det er i hvert fald en måde at lægge en struktur ned over det, sådan så at man kommer hele vejen rundt. Fordi at det er næsten 9 ud af 10 gange, når folk de siger, jeg laver content, og det virker ikke, jeg får ikke nogen kunder, så er det fordi, de fejler på en af de 3 der. Det er dejligt specifikt. Ja. Det er jo sådan noget, jeg godt kan lide. Ja. Fordi hvis man lytter med, og man er helt sådan grøn på, hvad fanden skal jeg starte med at gøre, så kan man tage udgangspunkt i de 3 der. Og det er jo, så kan man være bedre til den ene, eller den anden, eller den tredje, men det er en god mile, eller sådan, at forholde sig til på den måde. Og det er også noget, jeg tit snakker med folk, der kommer hertil og spørger mig, og hvordan kan jeg starte med at blive content creator for andre, og sådan noget. Og der kan de tage hul på en af de 3 ting til at starte med, i hvert fald. Men det er faktisk tit det der med, at som jeg ser gang på deres Instagram, eller YouTube, eller hvad de nu bruger, man kan ikke se, hvad det er, de sælger til folk. Man kan simpelthen, så ligger der måske en hel masse tilfældige billeder inde på deres feed, og så tænker man sådan, jamen, kan man hyre dig, eller laver du det for sjov, eller hvis ikke de viser det, så er det bare sindssygt svært for nogen, som slet ikke kender dem, at gå ind og kigge og sige, dig vil jeg gerne bruge, hvis ikke nogen kan se, hvad de tilbyder. Nej, og det er sådan en anden klassisk fejltagelse, så det her med, at man har den her følelse af, jamen det har jeg jo allerede sagt, eller det ligger længere nede i mit feed, eller man kan jo bare klikke på linket i min bio og gå ind og tjekke ud, hvad det er, jeg sælger, og så videre. Men der er det her med, at jamen, det gør folk ikke, medmindre at du ligesom motiverer dem til det, eller inspirerer dem til det på en eller anden måde, og ligesom sådan gør dem nysgerrige på det. Der er også en anden vigtig ting, som man skal forstå, det er, at den almene køber derude på den anden side af skærmen, de skal i gennemsnit være tilbudt din service i gennemsnit 7 gange, før de siger ja. Det er også mange gange. Det er nemlig overraskende mange gange. Så hvis du kigger ned over et datasæt af 1000 købere, og du så finder ud af, hvor mange af dem har rent faktisk lige været inde og tjekke hjemmesiden ud først, og hvor mange gange har de gjort det i gennemsnit og regnet det ud, så vil du se, at i gennemsnit går de ind og tjekker en hjemmeside ud 7 gange. Det er sådan en tommelfingerregel, man har i markedsføring. Ikke? Og det fortæller dig jo bare, at som du siger, du skal jo vise det og tale om det igen og igen og igen og igen, fordi nogle mennesker skal måske ind på din hjemmeside og tjekke det ud 20 gange, før de klikker på ja-tak-knappen til den service, du nu leverer. Ikke? Jo. Så det er bare for at sige, kom tilbage til det igen og igen og igen. Ja, det er jo ligesom at gå forbi en forretning, og tænker, den er spændende, jeg har bare ikke lyst til at købe noget lige nu, men nu ved jeg, at den er der. Altså, og det her, det er jo sådan en stereotyp, som jeg er sikker på, at mange også kender. Ikke? Der er jo nogle mennesker, som der rigtig godt kan lide at sidde på sådan nogle tøjhjemmesider og sidde og sådan og hyggeshoppe på Zalando, og halvdelen af tiden, så sidder de og putter ting i indkøbskurven, og så fjerner de det igen. Og så går de ud af Zalando og siger, ej, ikke alligevel. Ikke? Og så gør de det igen i morgen. Og jeg er sikker på, at de også har nogle fascinerende statistikker. Men det er jo sådan, købspsykologi fungerer rent faktisk. Ikke? Det er, at vi tager lige tilløb til tingene. Ikke? Jo, og så får man den der i indbakken. I sin mail. Du har noget i kurven, du lige glemte, eller du har noget på ønskelisten, du lige glemte. Og den e-mail, den tjener de kassen på, Ja. Jamen, det er jo også det der med, at man skal holde dem, mens de er varme. Ikke? At man ved, de har interessen, så hiver man fat i dem. Det er jo også derfor, at jeg siger altid til folk, bare smid et eller andet op på story i det mindste. Hvis du er ude og lave et shoot, tag et billede af, at du er ude. Du behøver ikke have kunden med, du behøver ikke lave en reel, et eller andet fancy. Bare minde folk om, at du konstant er der til rådighed. Yes. Og det er jo det, som der er mange, der glemmer. Ikke? En ting er, lad os sige, at de ikke har den niche, som vi snakkede om før, at de ikke er gået dybt nok ned i, hvad de gerne vil være gode til.
Men hvis de finder den niche, så ved de også godt, okay, men så er det her, jeg skal dokumentere, jeg laver. Yes. Hvis du er bryllupsfotograf, så skal du ikke begynde at lave podcast. Altså, Nej. så skal du ligesom have en anden rød tråd i det. Det er fint nok at teste i starten, selvfølgelig. Men det giver god mening, det der med, at de skal have noget at tage fat i, og de skal bevise, de er der. Men folk om, de konstant er der, ikke? Jo, og så vil jeg også sige, at der er opstået sådan en interessant ting i den her måde, vi tænker forretninger nu til dag, så det er, at hvis ikke at du er aktiv på din profil inden for en relativt kort periode, så begynder folk at spekulere på, om du kan vide, om du er lukket. Ja, det er sygt. Det er ret vildt, ikke? Men jeg har for eksempel en kone, som har været selvstændig i 4 år, og hun har besluttet sig for at skulle læse videre nu, så hun har sådan sat sin forretning på pause, og hun fik henvendelser, kontinuerligt i hendes forretning, og hun stoppede med at poste, og bang, så stoppede henvendelserne mere eller mindre også med at komme, altså efter 2 uger, eller et eller andet stil, ikke? Sygt. Og jeg har selv oplevet også, efter at jeg lige skulle lave nogle omstruktureringer af min forretning, at jeg stoppede med at poste, og da jeg begyndte at poste igen, så begyndte henvendelserne at komme meget hurtigt, sådan, gud, tilbyder du igen, er der åben igen, og sådan noget der. Og det giver virkelig bare folk den der følelse af, gud, de har ikke postet siden den 12. januar, de har nok lukket. Det er faktisk ret vildt. Det er ret interessant, fordi så bliver man også mindet om, når man hører det. Måske skulle jeg poste lidt oftere, eller måske skulle jeg lige minde folk om, at jeg stadig er der, ikke? Tjekker det der ud. Ja. Og det har også noget at gøre med, at folk de tolker også ret meget i, at når de ser, at din aktivitet er høj, så siger det også noget om, hvor begejstret du er for det, du sælger, og hvor meget du er oppe at køre over det, og hvor meget du er inde i det lige nu, og sådan noget. Og hvis de ser din begejstring og din aktivitetsniveau og sådan noget der, jamen så mærker de det jo ikke. Nej. Altså, og så bliver de jo også mindre begejstrede. Ja, klart. Altså, men det er jo ligesom alle andre store forretninger i verden. Altså, McDonald's, de kan ikke tjene flere penge nærmest. Men de brander jo sig selv konstant, selvom de i bund og grund alle ved, hvad det er. Stadig får du at vide, at der er en ny burger, ikke? Altså, det er jo bare sådan, det er. Man skal hele tiden minde folk om det, og så kan man gøre det på sin egen måde. Klart. Ja. Jeg tænker, vi kan gå lidt mere i dybden omkring selve content-delen, når du skaber dit content. Der er jo forskel, som vi snakker om, på hvordan man gør det. Hvis vi giver dig content-ekspert hatten på, når du selv skal producere dit eget content, hvilket udstyr bruger du så som udgangspunkt til at lave det? Jamen altså, man skal lige huske, man må helst ikke gå ind og kigge på min profil nu, fordi at jeg er ikke sådan lige nu i en fase af mit liv, hvor jeg har behov for at sidde og tiltrække kunder ind til mig selv. Nej. Så lige nu er social media mere en form for sådan dagbog for mig, hvor jeg ligesom får dokumenteret, hvad er det, jeg går og tænker på og sådan noget. Men, så jeg skal nok tage mig selv tilbage i en tid, hvor jeg rent faktisk forsøgte at tiltrække kunder med det. Ikke? Ja. Men i forhold til udstyr og setup og så videre, altså jeg har prøvet en masse forskellige ting af, og en ting, jeg blandt andet har gjort, da jeg har været selvstændig, er eller bare har været for mig selv, det er, at jeg har nærmest bygget et helt studie op derhjemme med lys og lyd og med alt muligt og så videre, og sat noget op med et kamera og sådan noget. Og der er utrolig mange af mine kunder, som der er kommet til mig og sagt sådan, men det ser også så lækkert ud, når du gør det, og det vil også være meget lettere for mig, hvis jeg også bare, hvor vil jeg også bare gerne have, at det var sådan her. Og i sideløbende med det har jeg selvfølgelig prøvet alt andet tænkeligt også, og testet det hele af. Og det, jeg altid har sagt til dem, det er, at nogle gange kan det faktisk godt sådan skade dynamikken i dit content en lille smule, at det er så lækkert, og at det er så opstillet, og det er så perfekt det hele, eller at det i hvert fald er det samme fra gang til gang til gang. Og jeg har mødt flere, som der ligesom har fortalt sig selv, at jeg kan ikke rigtig komme i gang med det her content, før jeg får bygget hele det der studie bag mig, og det der YouTube-style setup med lys og sådan noget. Ikke? Jeg har hørt den så mange gange. Ja, og det jeg har måttet fortælle dem hver gang, det er, når jeg har gået en tur, og lige har haft noget på hjerte, og randet ind i min telefon, og sat nogle undertekster på bagefter, så performer det 100 gange bedre, fordi det virker sådan en lille smule mere spontant, fordi det er det også, ikke? Og det er egentlig bare for at sige, at nogle gange er simpelt bedre, specielt når du skal gøre det selv i hvert fald. Ikke? Så forstår jeg godt, at hvis man skal lave en reklamevideo for nogle nye smykker eller et eller andet, så er det selvfølgelig noget helt andet. Men den der sådan dag-til-dag tilstedeværelse på de sociale medier, det må altså gerne være en lille smule sådan rough og dynamisk. Det er i hvert fald det, som der har virket godt for mig. Og det, der har fået folk til at respondere allerbedst faktisk. Ikke? Så en telefon. Ja, en telefon. Ja, altså det er jo i virkeligheden så simpelt, det kan være, ikke? Altså, og jeg kender jo også mange, der... det har jeg sikkert sagt tidligere episoder, det kan jeg ikke huske nu, men jeg kender rigtig mange, som siger, Erik, hvad for en kamera vil du anbefale? Ja. Altså nogen, som ikke lever af at lave content, men har en anden business, som en online coach eller noget. Ja. Og så siger jeg altid, har du prøvet med din telefon?
Fordi jeg er 100% sikker på, at du kan ikke finde ud af at gøre det med dit kamera, hvis ikke du kan finde ud af at gøre det med din telefon. Right. Du kommer ikke til at blive bedre til at snakke ind i et kamera. Nej. Fordi jeg vil faktisk våge at påstå, at du gør det sværere for dig selv. Fordi det er mere intimiderende at kigge ind i snit der kamera, end det er at kigge ind i en telefon. God pointe. Især i selfie-kameraet. Og barriere på, at så skal du overføre det til din computer og klippe det bagefter og alt det der. Ikke? Ja. Der er så meget, som man ikke tænker over, før man har gjort det et par gange, og så tænker, fuck, hvor er det besværligt det her, ikke? Og det er lidt det samme med dem, som der gerne vil have podcast på video. Ja. Det kræver meget mere. Hvis ikke du har nogen til at gøre det for dig, så kræver det bare mere, så skal du sætte højst sandsynligt enten en telefon op, der filmer på 2 personer, hvis man har en gæst med. Så skal du klippe nogle reels ud af det, og du skal smide captions på, og du skal smide musik på. Og der er en hel masse ting, fordi man har inde i hovedet dem, man følger, man sammenligner sig med dem. De online coaches i fitnessbranchen, som gør det godt, jeg vil både påstå, at de har gjort det, alle sammen har gjort det i rigtig mange år. Stensikkert. Og de kan lave det sådan her. Jeg kan nævne flere, hvor at jeg kunne tage kameraet frem, og så kører vi bare derudad, og så bliver det bare mega nice. Og fordi det er simpelt. De ved, vi behøver ikke at sige de her faktuelle ting, fordi det er ikke det, der er pointen med den her video. Pointen er, at det skal være hyggeligt og sjovt at bygge personlighed. Ikke? Jo, og så vil jeg også sige, at noget andet, jeg også har observeret meget, det er, at folk er meget opmærksom på præcis, hvordan det ser ud, om det er lækkert, og hvordan at sådan viben er i det, som de laver. Men i virkeligheden er det meget ofte faktisk det, de siger, og det, der er indholdet af det, du rent faktisk får sagt, som der, altså det betyder meget mere egentlig. Altså, hvad er budskabet her? Ikke? Kommer du rent faktisk og siger noget med noget indhold i, eller er der noget her, som der fanger mit opmærksomhed på den ene eller på den anden måde? Kan for mig nogle gange trumfe, hvad er lige sådan viben, og det er super lækkert og spicy kvalitet og sådan noget. Ikke? Ja. Altså, det, nogle gange, så kan jeg jo godt blive frustreret, når jeg sidder og kigger på de sociale medier, ved at se, at der er nogen, som der bryder alle kunstens regler i forhold til, hvad godt content er ifølge bogen. Ja. Men når jeg så kigger på, hvad er det, personen siger her, så kan jeg jo se, at de kan jo slippe afsted med at lave relativt ringe kvalitet, fordi de rent faktisk har noget på hjerte, som folk bliver interesseret i. Ikke? Jo, og memes og sjove videoer på YouTube og sådan noget, det er jo også noget, som man ikke tænker kvalitetsmæssigt. Præcis. Hvis man ser en sjov video, så er man ligeglad om den er skudt med en brødrester, ikke? Altså, så skal den bare være sjov. Yes. Og så ser man den lidt ligesom det er sådan et klassisk eksempel, det der med, hvis der er et car crash, så tager du ikke sådan et kæmpe kamera frem og begynder at filme og sådan noget. Så tager du bare telefonen frem og filmer og tager billeder, ikke? Så hvis der er nok spændende indhold i det, man laver, så er det lige meget, hvad man filmer det på, ikke? Jo. Hvis man har sans for det, så kan man jo bruge den kreativitet, man har, ikke? Og tilføje det. Og hvis man er god til at finde på et hook, så kan man gøre det, sådan nogle ting. Men jeg synes, hvis man er helt ny, så synes jeg, det er bare om at komme i gang, ikke? Med det, man sidder med. Mig og Jakob, apropos det der med struktur før og sådan noget, vi prøver at være mere struktureret i vores content. Så vi har faktisk, forhåbentlig, måske er der nogen, der kan bruge inspirationen fra det, vi har sat en dag om måneden af, som er en lørdag, fordi vi har ikke tid i hverdagen til at lave vores eget. Og der har vi så struktureret, eller lavet en plan over, hvad for noget content vi skal lave. Og sidst, der lavede vi lavede 30 reels på en dag, filmede vi dem. Vores mål var at filme 30, klip 30, og sætte dem ind i et system. Det er stærkt. Ja, og vi fik næsten gjort det. Ja. De der captions, det er det, der tager længst tid at lave, hvis man gerne vil have det sådan overret, ikke? Jo. Det tager lang tid at lave. Vi brugte en app, der hedder Later. Jeg ved ikke, om du kender den. Jo. Så mit spørgsmål til dig er, hvilke apps kan du foreslå, folk kan starte med? Ja, altså når jeg selv deler noget nu, så planlægger jeg mit content ind i en app, der hedder Buffer. Det er bare en app ligesom som Later. Ja. Jeg har egentlig også brugt Later ret meget. Når jeg har haft transkriberet mine videoer og så videre, så har jeg brugt den sådan kunstig intelligens software, der hedder Descript eller Descript. Ja. Den kan også det der. Jeg har også brugt en app, der hedder Captions. Jeg må faktisk sige, at på den måde er jeg ikke den store app-guy. Jeg kan faktisk godt lide at lave mine reels i Instagram-appen selv, og simpelthen åbne den der Reels-modul op, og så sige noget ved bare holde optag-knappen inde, og så slippe den igen, og så sige noget igen, så det bliver klippet på stedet. Det er tit min fremgangsmåde. Smart. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Jamen, så det er sådan en meget... hvis ikke man... Altså, fordi jeg kan også godt lide det simpelt og det hurtigt, og jeg bryder mig ikke om at skulle have det over på computeren og klippe det bagefter, eller hvad det nu måtte være. Så det der med lige at trække vejret ind og så sige, hvad er det nu, jeg vil sige? Når er det her, og så tryk på optag-knappen, mens man skyder sig selv, og så sige det, man gerne vil sige, slip tommelfingeren igen, og så sige, hvad vil jeg så sige nu? Og så hold knappen ind igen, og så sige min næste sætning, eller næste par sætninger,
og så videre dernedad. Og så bliver det sådan lidt klippet i det på en eller anden måde. Du kan lige gå ind og rette det lidt til bagefter. Ikke? Så i virkeligheden, i stedet for at lave en lang, det kunne også være video, i princippet, hvis den gemte på samme måde derinde. Ikke? Jeg har ikke prøvet at optage direkte ind i Reel-appen på den måde, men der har man jo også en app lige der fungerer. Og jeg tænker, hvis man skal bruge en Reel, altså til andet end Instagram, så kan man vel også bare downloade den ned, efter man har klippet den. Imens du sidder og klipper den der, så kan du faktisk trykke download op i højre hjørne, og den downloader ned uden vandmærke på. Det er først vandmærket, når den bliver postet rent faktisk. Ja. Så kan du poste den alle andre steder også, hvis du har lyst til det. Ikke? Og når jeg er rigtig doven, så putter jeg bare noget tekst hen over de første 3 sekunder, hvor jeg lige prøver på at lave en fræk hook af en art, ikke? Og få fanget folks opmærksomhed. Og så forsvinder den hook igen efter 3 sekunder. Og når jeg gør mig rigtig umage, så kommer der undertekster på, og når det bare skal gå stærkt, så i min verden er de første 3 sekunders hook vigtigere end underteksterne selv. Fordi jeg tror på, at det handler om at få stoppet det der scroll, og det handler om at få folk til at fokusere og trykke på tænd-lyden. Ja. Og det kan man gøre med underteksterne, fordi han snakker om noget, som der fanger min interesse, men jeg tror også, det der hook, der kan du komme ret langt. Ikke? Jo. Så den første lille sætning, du putter på der... Det er godt, du siger det der. Vi har lige lavet en reel, hvor vi nævner det. Okay, perfekt. Hvor vi siger, hvis du ikke orker at smide captions på, så bare sæt en titel på, der fanger så godt, som du nu lige kan finde på. Hvis ikke man har tid til at planlægge det. Det giver igen god mening i forhold til at holde det simpelt. Så det er bedre at smide noget op og smide et hook på, eller en titel på, end slet ikke at smide noget op. Fordi man er bange for, at jeg kan ikke lave captions og sådan noget. Og så måske lige et sidste tip i forhold til sådan processen i, hvordan at content kan blive skabt og sådan noget. Noget, jeg er blevet ret glad for selv nu, er faktisk at bruge den platform, der hedder Threads, som er sådan en pendant til Twitter, eller X. Og der kan jeg godt lide at gå ind og simpelthen tømme hjernen for små ting, jeg har lyst til at sige, eller små posts og små tanker, jeg har omkring pointer, jeg godt kan lide at lave og sådan noget. Og på grund af, at det er sådan et Twitter-style format derinde, så er det sådan okay, at det bare er sådan stream of consciousness. Altså du deler, hvad du lige har på scene nu, og så skal algoritmen derinde nok finde ud af at vise det, der giver mening til mange mennesker, og det, som der er lidt af noget skrald, det bliver så tonet ned igen. Men hvis jeg så ser noget derinde, som der lige pludselig får uforholdsmæssigt mange likes, så ved jeg, at der er noget herinde. Og så kan jeg tage den ene idé og gå over på de andre platformer og sådan ligesom ekspandere på den pointe der. Ja. Men det er godt sådan en lille test, sandkasse-miljø at være i. Det er lidt ligesom, hvis du tager en hel podcast og klipper reels ud af det, ikke? Ja, altså i princippet. Præcis, og deler det short-form content. Ja. Ja, så det giver god mening. Man kan også transkribere en reel om, og så lave et tekstopslag. Ja, det går jo alle veje. Ja. Og jeg tror også nogle gange, folk de sidder lidt fast i, at de skal lave reels hele tiden. Ikke? Ja. Men det behøver de ikke nødvendigvis. Men de kan virkelig genbruge mange. Og de kan også... En ting er at genbruge, en anden ting er også at bare lave det samme. Bare sige det på en anden måde. Ja. Altså, du kan jo gentage dig selv 10 gange på forskellige måder, og så lægge det op på 10 forskellige måneder. Der er jo ikke nogen, der kommer og siger... Jeg så et meget godt citat for lidt tid siden, som der sagde, at marketing er ikke at sige 100 forskellige ting en gang. Det er at sige den samme ting 100 forskellige gange. Eller på 100 forskellige måder. Ja. Så det er simpelthen de samme pointer, du skal tilbage til igen og igen og igen og igen, men sige dem på 100 forskellige måder. Ja. Jamen, det er ligesom det der, hvad er det med Bruce Lee, der sagde, han er ikke bange for ham, der laver 1000 forskellige spark, men han er bange for den, der laver et spark 1000 gange. 1000 gange, ja, det er det samme. Det. Ja. Som det sidste vil jeg lige gå sådan helt ned i detaljen i fremgangsmåden. Vi var lige lidt inde på det, ikke? Med den måde, du brugte Instagram og Reel og sådan noget. Når du finder på en idé, om det er, når du er ude og gå en tur, eller du skal lave en podcast eller noget, er det så bare med at gå i gang, eller har du lige en anden pre-planlægning omkring, okay, jeg skal gøre det på et bestemt tidspunkt, jeg skal uploade det på det tidspunkt, eller jeg skal sørge for at have de her ting gjort, inden du gør det, eller er det meget bare sådan fra tanke til idé til handling, og så upload? Altså jeg vil sige, at der, hvor det tit har startet for mig, er faktisk i, at jeg skal bruge en idé. Og det, jeg så går ind og gør, det er, at jeg åbner min kalender op, og så siger jeg, hvad er det for nogle samtaler, hvad er det for nogle møder, hvad er det for nogle interaktioner, jeg har haft med klienter og mennesker generelt omkring de her emner. Og så stiller jeg mig selv spørgsmålet, hvad var ligesom nogle af problematikkerne, eller nogle af tematikkerne, der kom op på for eksempel en coaching-session. Og der vil altid være noget der, som jeg kan tage udgangspunkt i, fordi at der er for eksempel en kunde, som der har fortalt mig, at eller han eller hun har haft svært ved at lukke et salg, for eksempel. Okay, lad mig sige noget om, hvordan man lukker et salg. Så jeg prøver ligesom at tage udgangspunkt i de ting, der rent faktisk sker i min dagligdag.
Det er skidesmart. Og det er jo sådan et andet klassisk råd, man får, det er jo det der med document, don't create. Ja. Og det er jo mig, der prøver ligesom at dokumentere og sige, hvad er det egentlig, der foregår i mit liv lige nu? Og der er kalenderen et godt værktøj til lige at sige, hvad var det nu, jeg snakkede med hende der om, hvad var det nu, jeg snakkede med ham der om, og så prøve at få det der sådan ned på papir, og eventuelt ind i threads, bare lige for at have en record over det. Ikke? Ja. Derfra er jeg sådan... Derfra er jeg typen, som på papiret giver det god mening for mig at finde en dag i måneden, hvor jeg batcher ting sammen og skyder en fandens masse content. Men jeg føler måske, at jeg er for ADHD-agtig til det, og jeg kan ikke rigtig holde fokus i så lang tid, så jeg er faktisk bedre til sådan hurtigt at få snappet noget af. Jeg har planlagt det, og jeg ved godt, hvad jeg skal sige, og hvornår jeg skal gøre det, men jeg kan godt lide faktisk at sprede sådan det ud hen over hele ugen og skabe content, hvilket principielt ikke giver mening, sådan ud fra sådan et effektivitetssynspunkt, men det andet, det vil jeg sådan brække mig lidt over. Ja, hvis det virker for dig, det er jo det vigtigste. Ikke? Altså, man kan jo give sig selv en halv time hver morgen, eller hver aften, eller i pausen, eller hvad ved jeg, et eller andet, og lige lave et opslag. Ikke? Ja. Men jeg vil sige, at tit har jeg haft det sådan, at jeg starter altid min dag med ligesom at sige, okay, hvad er det for nogle sådan større ting, jeg skal have klaret i løbet af i dag? Jeg skal have en coaching-session her, jeg skal have et møde her, jeg skal have gjort det her. Det skriver jeg lige op på en to-do-liste, og typisk har det også stået i mit system, at jamen, jeg skal have lavet et stykke content i dag. Og så får jeg det ligesom lavet, når det passer ind i rækken af ting, der sker den dag. Ikke? Ja. Det er fedt. Det er fedt at høre forskellige måder, man kan gøre det på. Ikke? Jeg tror, vi alle sammen har prøvet på forskellige måder. Det er jo det, og altså, jeg vil sige det sådan her, at bare for at tage et eksempel, altså min kone, hun arbejder på den måde, at hun kan sætte sig ned og starte på et projekt om morgenen, og så kan hun køre hele vejen ind til sen aften, og bare være fuldstændig i flow med det. Og jeg knækker alle mine opgaver ned i små sådan halvtimes increments, ellers så bliver jeg helt bimset op i hovedet af det. Og på den måde tror jeg, at vi alle sammen skal finde ud af, hvad fungerer godt for mig. Ja. Jeg nyder også, når jeg har tid til at fokusere på én ting en hel dag. Jeg hader det. Ja, og jeg forstår det godt, fordi man kan virkelig køre død i det. Ikke? Ja. Og i starten der var jeg ligeglad, men jo flere opgaver jeg fik, jo mere fandt jeg ud af, at jeg bliver konstant afbrudt af andre små opgaver. Ikke? Ja. Så nu prøver jeg hver morgen at stå tidligt op, og så bare få de der små ting ordnet. Sådan, hvis der lige er en mail, jeg skal svare på, eller lige en besked, eller lige en lille bitte rettelse i en video, der tager 10 minutter. Ikke? Så får jeg det gjort, inden jeg kommer herned, og så skal sidde og fordybe mig. Ikke? Jo. Og man kan begge dele. Det sidste, måske content-råd, jeg kan nå at snige ind i alt det her, ikke? Det er også, at når jeg fra sommetider har besluttet mig for, nu har jeg lige brug for, at tingene tager et skift, eller jeg har brug for, at der kommer flere mennesker ind og ser min profil, eller jeg har brug for, at der sker et eller andet nyt af en eller anden årsag, at jeg for eksempel får nogle flere følgere, eller hvad det nu måtte være. Så praktiserer jeg ret meget at gå ud på platform og se, hvad virker. Altså, hvad får andre til at fungere, eller hvad får andre til at fungere på en god måde, sådan så de får enormt meget opmærksomhed på det. Det gode er jo, at man jo kan stalke alle profiler, og så se, jamen, hvis nu jeg går ind og kigger på hans reels, og ser, hvor mange visninger de får, og holder det op imod hendes reels, og hvor mange visninger hun får, så får man ret hurtigt et indblik i, hvad virker på platformen. Og man skal forstå, at der er nogle trends i det, og der er nogle tiderne skifter, og i nogle perioder fungerer en ting, og i andre perioder fungerer en anden ting. Og så tager jeg ret meget inspiration i, hvad der fungerer for andre, men det står sort på hvidt, hvad der fungerer. Og det synes jeg er ret undervurderet, det der med ligesom at sige, okay, hvordan kan jeg låne noget af det her format, og bruge det til mig selv? Og det er vigtigt at understrege, jeg siger ikke stjæl. Jeg siger, kig på formatet, og hvordan kan du fylde dit budskab ind i det format? Og sige, okay, når hun laver en reel på den måde, så putter hun nogle tekst op i toppen, og hun taler ikke lige nødvendigvis, men til gengæld så vifter hun med armene, og der kommer noget undertekst på, eller et eller andet, og der er voice-over, eller et eller andet. Hvordan kan jeg bruge det format, og så komme med et helt andet budskab? Ja. Og tit vil du se, at du kan lave noget, som der fungerer bedre i forhold til algoritmen og sådan noget, fordi det kan du se, at det gør for andre, kan man sige. Ikke? Jo, det er jo en skabelon, de giver til deres følgere, om de ved det eller ej. Præcis. Ja. Og på den måde, hvis man sådan begynder at gå lidt på opdagelse derude, så vil jeg påstå, at de fleste vil kunne finde et format, som passer godt til dem. Altså, der findes mange formater derude, og du skal ikke lave det format, som din yndlingsguru laver. Du kan måske også bare vælge at lave noget, du tænker, der vil fungere godt for dig, og du har set, det fungerer godt for nogle andre. Det var smukt sagt. Som det sidste. Jeg vil gerne sige tak, Max. Det har været en fornøjelse. Ja, og i lige måde, Erik. Ja, det har været fedt. Jeg tror, vi kunne snakke i lang tid om sådan nogle her ting her. Hvis folk skal have noget mere inspiration for dig, hvor kan de finde det hen? Jamen, de kan jo starte med at følge med inde på Instagram, apropos. Jeg hedder max.businesscoach derinde. Jeg hedder ikke
business coach til efternavn. Sådan begynder folk efterhånden at kende mig. Så er man dedikeret, hvis man lige går ind og ændrer det officielt. Men følg mig på Instagram derinde, og der kan man følge med i nogle af de tanker, jeg har i forhold til det arbejde, jeg laver til daglig med de her selvstændige, som jeg hjælper med at få flere kunder og sådan noget. Og til tider får man også indblik i den virksomhed, som jeg er involveret i, som hedder CoCoach. Og der deler jeg også sådan lidt day in a life i forhold til, hvad der sker derinde. Yes. Så jer, der ser og lytter med til det rigtige format, tak fordi I gør det. Det er jo altid en fornøjelse. I kan gå ind og lytte på de tidligere episoder ind på YouTube og Spotify, og I kan gå ind og følge os på CPH Content Creators ind på Instagram, hvor vi også, som sagt, deler en masse tips og tricks. Vi har lige lavet en masse videoer, som kommer ud løbende, og vi er på TikTok, YouTube, alle platformene, alle formaterne. Så jeg håber, vi ses derinde.